Hej, så er det i dag, vi afslører vinderne af vores konkurrence på Facebook. Som I kan se her, så er det jo i dag, og det er den her lille roemaskine til 12 æg. Og vi har fået en masse dejlige kommentarer, så det er vi rigtig glade for. Dem har vi sat ind i et lille Excel-ark her, som jeg vil printe ud nu. Og så afslører vi, eller finder vi ud af, hvem vinderen af den her lille maskine er. Sådan, så det blev til en masse navne her. Og dem går vi nu ud og smider i vores helt egen lille tombola. De kommer derind, og så er det bare til. Og det blev Aya